Det er de to diametrale modsætninger. Dr. John, som kører dernede, han er 74 år gammel og kører 125 kubik go-kart. Og så er der Alex på banen. A little bit harder over there. Yeah, the line you do is correct, but you just lift the accelerator a little bit too much. You know, here we are. We start here, right? Yeah. We start here. Yeah. Okay. We start here. Yep. And come around. Yeah. And then that corner. Yeah. That corner there. Oh, that corner. Yeah. Okay. Push harder. Okay. I want to see you full speed almost. Mm-hmm. You cannot full speed. Når jeg ser et ung talent, som virkelig har talentet til at nå hele vejen, så gør jeg alt for at prøve at finde pengene til at hjælpe dem, til at træne dem, til at undervise dem, til hvad jeg ellers kan gøre. Okay. Try again. Mm-hmm. Yep. 15-20 minutter, then I go forward there. Jeg har kørt race i 36 år. Jeg startede, da jeg var 10 år. Jeg har vundet 9 thailandske mesterskaber. Som ung, der havde jeg en drøm om at køre internationalt, og måske forhåbentlig nå Formel 1. Men jeg havde aldrig de rigtige kontakter eller sponsorer. Det er vigtigt for mig at give mine kører det bedste mulighed for at nå til tops. Den mulighed havde jeg ikke selv, da jeg var ung, så det betyder meget for mig at give andre den mulighed i dag. Hvis jeg skal bruge tid på at undervise en, så skal det være en, hvor jeg kan se, der er stort potentiale i. Og derfor siger jeg nej til mange. Men nu sådan en som Alex har jeg altså set noget stort potentiale i, og så sagt ja til det. Sometimes I'm scared, sometimes I'm so lucky. Before they faster, but now you're full speed. If I can't win, I'm so angry. You get angry? Yes. Like what do you do when you get angry? I like on the go-kart when I'm sitting, yeah, and I saw and have the race, and I'm so angry, I just go more faster. If you drive like this, when you have the race, you win. I'm gonna be number two because I have one guy who's driving better than me. I don't think so. I think you say you want to win, right? Or you want to be number two? Alle børn er forskellige, ikke? Så det gælder om at finde ud af, hvad for nogle knapper skal man trykke på, for at det virker, ikke? Hvis du ikke lige får ramt den rigtige knap, så er det ligesom at løbe panden mod en mur, ikke? Jeg er stadigvæk ved at finde ud af det med ham, ikke? Hvad skal jeg trykke på for at få det til at virke med ham? De fleste kører, som du har i Formel 1 og Touring Cars og alle andre løbserier, starter alle sammen i go-kart. Fordi at hvis du kan køre go-kart, så kan du også køre bil. Og hvis du kan køre go-kart, så er du et langt skridt foran alle andre, der ikke har kørt go-kart, når de starter med at køre bil. Symlende summer, som overhovedet ikke kan lade sig gøre, med mindre at man har sponsor, eller man har en meget, meget rig familie. Ikke? I forhold til sponsor, så gør jeg det til at starte med, at jeg prøver at få dem til at forstå, hvad det er, en sponsor gerne vil have. Og hvordan man skal præsentere det, og forklare dem, hvor vigtigt det er med networking, og kende nogen, som kender nogen, som kender nogen.
Nogle steder er det meget vigtigt, at folk bliver nummer et. For andre sponsorer er det meget vigtigt at blive set. For andre sponsorer er det vigtigt at være en del af det og kunne tage deres familie, børn, venner eller kunder eller sådan noget med hen. That's how you learn. Yeah. Now he number one. Hvis man ikke kender gamet, hvordan det fungerer, så får man ikke billederne eller interviewet det rigtige sted. Så får man heller ikke sponsorerne og sådan noget. Det er nogle af de ting, som du er nødt til at prøve at lære forældrene. Russian ambassador, he just called me to come. He just said, good driving. Good luck to you, drive so good. He said many things. Lige inden han skulle køre det sidste løb i mesterskabet, han lå på tredjepladsen i mesterskabet, men nummer et og nummer to var mente selv, at de var så sikre på at kunne vinde, at hvis den ene af dem kørte, og den anden rykkede op i en anden klasse, så skulle de nok vinde mesterskabet. Den eneste måde, han kunne vinde mesterskabet på, det var ved at vinde hele eller alle løbene. Ikke? Så hans far han sagde, nu skal vi træne, og det arbejdede vi så på. Og han fik sin snikker, så gik ud og satte tiden og vandt alle løbene og vandt mesterskabet. Og det åbnede ligesom øjnene for en hel masse mennesker plus sponsorer. På et eller andet niveau, så føler jeg en tilfredsstillelse ved, at man har opnået noget, selvom man ikke nåede der, hvor man gerne selv ville.